den kommer, den kommer. Det, det er for stort et hit at, at spille så tidligt på aftenen. Vi spiller i stedet for et nummer, som jeg har skrevet i dedikation til Steven Seagal. Og den amerikanske skuespiller Steven Seagal, som jo har lavet blandt andet hans største film, som er produceret og instrueret af Lawrence Kasdan. Den hedder Under Siege, og her kommer The Siege. Thank you.
Thank you.
Thank you.